Der sidder 500 derude. 500 mennesker? Ja. Prøv at høre en gang på ting, Peter. 500 mennesker for at komme og sige hej til mig og opleve mig. Det er fantastisk. Ja. Det er fedt. Det er virkelig fantastisk. Det er det. 45 minutter, så er det showtime. Så får jeg præstationsangst. Men man kan jo ikke være bedre til at være mig, end man er i forvejen. Præcis. Det var det, vi talte om. Ja. Kan du huske første gang, vi skulle lave? Det er jo virkelig. Der var vi bange for, at de ville spytte efter os. Ja, og så kan du så huske, så i starten så var vi rigtig glade, at vi skulle være på fjernsyn. Ja. Så sagde producenten, det var der første sæson, så sagde producenten til os, at vi kan ikke lade være at spille så meget op til fjernsynet. Det gør vi da heller ikke, hvis vi synes bare, vi er de største stjerner. Og nu er så faldt vi bare ned på jorden. Og nu er det blevet det. Du er der også blevet. Linse, 4 minutter. Er du klar? Mm. Du er skide god, Peter. Vi ses. Det er tredje show nu. Yes. 500 mennesker. Showtime! Jo. Super. Ja. Ja, tak. Ja. Tak for det. Tak. Så er der showtime, Linse. Yes. Jeg er klar. Kjole på, men jeg lignede en gammel dame på snart 50, der havde prøvet min datter, så det gik ikke. Så det blev denne her. I skal spørge mig om lige præcis, hvad I ved. Det er meget, meget få ting. Jeg har ikke mødt nogen ting, jeg ikke vil svare på endnu. Men der er børn til stede. Så fik jeg lige... Så det er ikke for meget, I ved. Sådan. Så vi holder lige en ordentlig tone, selvom vi snakker lige ud af posen. Skal vi ikke sige det? Men nogle gange, så synes Maja Gekko for eksempel mobber, hun gør et eller andet helt åndssvagt. Og så bagtaler vi mobber. Og så ved mobber godt, vi bagtaler. Jeg ved godt, I snakker om mig. Ikke? Nogle gange mobber faktisk blevet så gammel eller ældre nu, at hun ikke altid lige fanger det hele. Så nu kan vi bagtale hende lige foran hende, uden hun opdager. Det gør det tit nemmere. Et spørgsmål. Jeg har selv blevet mobber for første gang, og det er fantastisk. Ja. Hvordan har det været for dig? Det har med. Og jeg var med inden, da Gekko fødte. Tænke så jeg, vi stod. Vi var ikke med i den dårlige ende, vi var i den gode ende. Vi blev op ved siden her. Lige bortset fra, da lægen han sagde, han stod, og så fortalte han, at nu var hovedet der. Og så sagde han, sikke en manke. Så tænkte jeg først, det er håret på Albers hoved, han mener. Fordi man når ikke altid lige det. Hej Nikolaj. Hej Lince, jeg hedder Nikolaj. Jeg er kæmpe fan af dig. Jeg vil bare høre, hvem er dit største idol, og hvorfor? Tak skal du have. Det er Ronny Garner. Han er i hvert fald min største sangeridol. Jeg synes, han synger så dejligt. Det er derfor. Og hun var engang min kiksede veninde. Ja, det kan man altså ikke sige, hun er mere. Må jeg præsentere Ditte? Ikke? Det gør ikke noget. Det kan godt lyst til at løbe ud igen. Nej, du lever ingen steder med. Nej. Men vi kan lige... Ja, ej, prøv at høre. Da Ditte var lille, ikke, så var der de der xylofon reklamer der, hvor hun sagde xylofon. Goddag. Ja. Så hun blev så glad, da hun fandt ud af, at hun skulle have sådan en på i dag. Hallo. Hej, Linse og Ditte. Jeg hedder Charlotte.
Jeg kunne godt tænke mig at... Herovre, Gitte. Jeg kunne godt tænke mig at høre nok mest måske Linse, hvordan du takler, når jeg gætter på, at du sikkert engang imellem får nogle hadebeskeder og almindelige dumme, grimme beskeder. Ja, er der ikke bedre end, at jeg også godt kan finde på, hvis der er en, der skriver, at du er pisse grim, du kunne kæmpe rundt din bror, ikke? Så kan jeg altså godt finde på at gå ind på deres profil, og så tage deres grimmeste billede, forstørre det helt op med hår i næsen og det hele, og så sætte det op inden i Linse Kæster-tråden og skrive, var det dig, der synes, jeg var grim? Og det var så skønt. Så er stadig for at sige. Så kan lige vel også sidde her og sætte bare. Hej. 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 Hallo. Hallo. Hold kæft, mand. Hold kæft, de var gode. Er du okay, Gitte? Ja, ja. Hvor var det sjovt, Gitte. Hold kæft, hvor var du bare god, mand. Du var så god. Det var pissegodt, mand. Du var så god. Og var skide smart nu. Er den nervøs? Nå, det er ikke. Ja. Ja. Ej, men da jeg hørte det på salen, der tænkte jeg bare, okay, jeg løber den anden vej nu. Hørte du et bidrag? Ja, jamen, det var også derfor, jeg kiggede. Eller hedder det ikke, jeg bidrager bare. Bidrag er nok med mig. Stik mig lidt. Du får et bidrag. Ej, jeg kan faktisk godt gøre det bedre. Ej. Det er et show. Fandt det godt, Gud. Det er et show. Ja. Vores foundation på Peter Strøm. Åh, nej. Det er ikke, han går meget højt.